Velkommen til Arso Centeret. Vi er på kongepladsen der. Jeg har lige skruet den op. Ja, det er der også i spillet. Ja. Så bliver det jo inde. Jeg får den med derinde. Godt. Det vidste jeg ikke, der gjorde. Nej, jeg havde... Det kommer til at have kun Hvad? Du kan ikke de der PR-ting i mig. Ja, min kollega har lagt det der. Så det er ikke noget med, de har følt sig jo, ikke? Jeg har da en dold. Små dage. Hej Thomas! Er den her ikke bare interessant? Jo, meget. Vi fandt den. Ja, Thomas! Vi har allerede leget. Det er rigtig sjovt. Vi står i telt nu snart. Hvor skal I sove henne af? Vi skal sove udenfor. Det gjorde jeg også, men vi var også helt klar. Det gør vasken. Jeg vasker lige i morgen. Christine, må jeg ikke låne din del? Ja, det vil jeg gerne. Prøv lige at sætte den af med. Kan man zoome med det nu? Op på toppen. Ja. Fremad og tilbage. Det er min jeg lavede den anden, og han lavede den. Den store. Den der. Ja, den der. Forestil dig, at jeg har lyst til at lave en lille limonade. Jeg vil meget gerne være lige. De bløder rigtig spejder. Råber en høj. Så er der nogen, som jeg allerede har hørt lidt. Kan jeg tåge gruppe? Der var vi på Arso Centeret på Allerødlejren. Det var bare så kanon fedt.
Som er helt ja. Mikrooplever. Jo, måske ikke. Og han er måske lidt, fordi han er lidt generet. Han er lidt generet. Så hernede, bagved, der er han sådan kommet lige så stille op ad søen for at hilse på jer. Jeg er nok blevet sulten, hva'? Er der nogen, der har... Kan du ikke lige tage til dig ordentligt? Blandt ordentlige mennesker? Ja. Nu er jeg ret glad for jordbær. Ikke? Så jeg har lige taget lidt jordbær med til dig her. Så er du klar til at spise lidt jordbær? Værsgo. Kaldte du mig? Der er is. Okay, så. Der er is til alle! Skal vi bare op og bage? Og pludselig så vågnede de alle sammen. Er der nogen, der gerne vil have is? Se, det var der stadig. Det var det, jeg sagde. Ismanden er nu. Robin! Hvis der ikke er nogen is til mig, så tager jeg en fra mig. Is! Omsværmet mig. Endelig er du populær, Kenneth. Der var en rigtig tokset dernede. Hvor du må gerne. Hej! Isen smager godt. Er det godt med en is? Ja. Ja. Nej.
Nej, nu skal vi overdrive noget. Lad være, Thomas. Det bliver godt. Hej, mor. Hej, mor. Så blev det lige pludselig regnvejr. Det blev faktisk rigtig meget regnvejr. Jeg har også sat en udenfor. Hvad laver du, Lotte? Jeg fanger bare en morgen her. Vi saver. Skal jeg ikke se? Hold fast, Tine. Slik dig. Mike. Hej. Må ikke dreje. Du kan have den anden vej. Du kan have den vej. Det har ikke været der. Den er ikke hanekop længere. Det er da hanekop. 100 meter op i luften. Er det der måske ikke? Jeg tror faktisk, det var jeg tager lige rundt en gang i bunden her. Hvad er det, der skal i næste gang? Der skal løg i næste gang. Den kan du godt hente nu. Også det her. Nej. Jo. Det laver jeg. I skal jo spise det. I skal er der løg i? Det var mig. Hvad laver I? I skal slet ikke stå og spise. Skal de ikke ned i maden? Jo. Nu skal de. Skal I spise det? Jeg er ikke meget på det. Så ikke rigtig. Okay, det er ok. Det vil jeg godt godkende. Det var godt. Er det varmt? Kom, så må vi have nogle råd. Skal der mere salt eller mere peber i? Jeg synes heller ikke. Okay, så det vil være. Okay, så siger vi, at det er dommeren, der er ja. Så kommer vi til koge igen. Skal jo. Og det koge, eller hvad? Nu? Min datter, jeg har aldrig set dig før. Du er lige på samme vej. Du vil alene sige hej. Jeg blev fanget af dit blik. Mit hjerte slog et ekstra klik. Tænkte ikke du skulle afsted. Jeg ville ønske at jeg bare kunne tage med. Hvis jeg bare finder vejen ind til dig. Kunne jeg sige hvad du gør. Det er mig. Men det nytter det der gør. Jeg får sagt det helt forkert. Jeg tror det kaldes kærlighed. Jeg er sikker i min sag. Jeg er helt forelsket første dag. Og jeg længes efter dig. Må du have det ligesom mig. Hvis jeg bare finder vejen ind til dig. Kunne jeg sige hvad du gør. Det er mig. Men det nytter det der gør. Jeg får sagt det helt forkert. Jeg tror det kaldes kærlighed. Du er så langt væk med noget som er. Du er så langt væk med noget som er. Og det sidste skridt, og du er her. Oh yeah, yeah. Hvis jeg bare finder vejen ind til dig. Kunne jeg sige hvad du gør. Det er mig. Men det nytter det der gør. Jeg får sagt det helt forkert. Jeg tror det kaldes kærlighed. Hvis jeg bare finder
Jesper. Færdig. Så er det jo smart. Det er det filmer. Jesper? Nu har vi jo så det problem. Er den ikke stor? Hvad er det for noget? Det er ikke også, der er Der var det her regel. Hallo, hvis vi tæller i, så husk at komme og tåle. Det er ret sjovt. Hallo, her. Hej! Så nu bliver det andet. Hvor Peter, hvem bliver lukket ud? Peter, han er nede. Tid alle sammen. Så med herude. Prøv det der op, der er den ved at gå løs. Ja, det sidste dem, Tommy. Hold fast. Åh, vi skal ræbe den der. Har vi den der? Der er bundet fast ude i spillet. Kom op, kammerat. Kammerat, der tår det ikke godt ud i spillet. Så var det her. Det var lige så Du er så spændende. Så var det død. Det var en rigtig dejlig tur, vi fik. Ja, det var en rigtig dejlig tur. Hvor tur? Ja, selvfølgelig. Det kan jeg. Det kan jeg rigtig godt. Det gider vi ikke at pakke på. Nej, desværre. Det er kun til sig. Det er ikke selv sådan for dig. Jo, nej. Der kommer nemlig mindre end næste periode. Så gør det bare. Så kommer I ikke så langt over. Men I skal stille sådan her. Det gør ikke noget, stiller. Det gør ikke noget, at du kommer over den der pind. Hvad så, Tilly? Så er tørklædet der. Kom så! Kom så! Kom så! Kom så! Hip, hip, hip! Kom så! Linje fremad! Nej, kom så, kom så! Nej! Hiv! Kom så, piger! Signe, det er løser en drøm til det her. Hvor skal I hen? Hvor skal I hen? Vi skal i svømmehallen. Hvor er der ikke nok vand her? Hvorfor tager I svømmehallen, og er der ikke nok vand her? Her har vi spigerne.
De skal også afsted med. Og troppen skal på 50 km hej. Spirene nøjes med en 20-30 stykker. Skal vi lige prøve at vi gør det sådan her, for eksempel? Til alle, ikke? Var vi nu ikke på et konkur? Jo. Hej. Hvad er det, du har fået der? En trøje. Må jeg lige se? Wow. Jeg tror faktisk, hun skal have den. Hun har fået en størrelse 4 til smag. Du kan vel bare rulle ind og sætte en sikkerhedsnål. Så bliver du filmet. Hvordan er det? Nej, du skal ikke. Gå væk. Okay, jeg går lige væk. Det er ren. Er du ren? Ja. Den kan man være det. Jeg har været i bad. Så tager vi lige en nærbind. Hvordan er Chris? Det kan vi se ham. Hvad er det, du laver? Så lige... Skulle til at komme ud på den store vej, der gik I også ned ad en vej. Må jeg se? Hvorfor gik I ned ad det? Nej, det var fordi, vi skulle spørge, hvor vi var. Vi kunne ikke finde helt ud af det. Jeg tænkte, det var der, hvor vi var. Der gik I ned ad den der. Ja, og så... Så jeg tager efter et lille stykke her. Hvad står der der? Hvad står der? Hvem er det? Nå, det er det. Ja, hvem er det? Hvad er det? Kommer Silje, og den og jeg hedder Line eller Chris. Hej. Er du skrevet lidt med mig? Jeg skulle lige godt lide. Den er kedelig. Den her, den er ikke kedelig i hvert fald. Nej, det skal jeg ikke være ved at brække sig. Eller savler den mig. Den der, hvorfor gider den ikke? Jeg tror, den er. Så jeg har søgt mig lidt videre. Au. Kom foran. Ja, sådan så du sidder fast. Ellers triller du lige pludselig rundt om. Nej, han gør ikke noget. Vi skal... Sådan her. Ej, lidt baller. Vi baller det der. Jeg tror, vi kommer op. Ja, det der. Ej. Og jeg går stille og roligt. Og jeg har hele tiden sagt, at jeg gerne vil lige trappe på den lang side og ikke lige svinge. Så gik den i gang lige svinge. Ja. Den er altså ret sød, synes jeg. Du var ikke lykkelig til det der. Har du prøvet at være der? Første gang jeg red, det var... Jeg gjorde det uden, der var nogen, der holdt fast i hælen. Bryder du altid med sadel eller ude? Nej, jeg tror faktisk... Den her. Kom her. Det hedder Flora. Hvad hedder det? Flora. Nej, det er Flora. Det er fordi, at jeg har en kanin, som der hører Amalie. Så Flora. Jeg er ude. Jeg kan ikke nå det. Nej, men vent nu. Lige over ved Annette. Jeg bare komme ud her. Jeg er ude. Jeg kan ikke nå det. Nej, men vent nu. Lige over ved Annette. Jeg bare komme ud her.
smide på mig? De holdt fest. Ja, så blev jeg bange for, at de kom over. Skal du smide på mig? Du var lige cirka 2 Hvor ser I rene ud? Ej, det er lige. Det er ikke julegaver, det her. Hvad er det så? Det er godt badetøj. Ja. Er din badedragt så stor? Jeg vil se, kunne være i den. Nej. Det er ikke nyt. Jeg kan ikke se noget. Nå, hvad så? I stort sæk. Ja, så prøver vi igen. Så må vi få enden. Og lidt højere må de godt synge. En lille, en lille, en lille. Ja. Er du ikke også nummer 12? Er du nummer 12? Jamen først får du tips.
Det er fuglevejr nu. Det er kampreglerne på i eftermiddag. I skal være klar over, at der ligger nogle poster. Der er 10 poster. For at I kan tjene til jeres liv, så skal I ud på de poster. Og for at kunne komme herind og kæmpe, så skal det være minimum 6 liv. Så der er 3 baner på. De 2 vinfarver skal ind af. Og den tredje farve skal ud af. Så holder man sådan her. Bare løs på hånden. Sådan her. 3 fingre, 2 nødhuller. Og en ovenover. Husk på den, jeg skal lige op til. Det er en liter. Ja, der er så mange, der er... Jeg er stærke, vi vil vinde hver et slag. Jeg tager på. Ja, det kan I godt. Det er sikkert. Nå, okay, 1, 2, 3 nu. Vi er bavianer, vi svinger indianer, vi bruger bananer til påskemaler. Ja, og så finder vi lige om, at når man er så kæmper man ærefuldt. Det vil sige, at man slår ikke nogen under bæltestedet. Man slår ikke nogen i hovedet. Hvis man kommer til at ramme armen, så gør det ikke noget. Men man skal ikke slå efter armen. Angreb! Du er død, Malle! Kom den, Ulla! Så går jeg i gang! Er du død? Vi er I er døde alle sammen, og der var ikke nogen af. Bare hjertet. Ja, skal vi se, om der er nogen, der kæmper. Skyd de 2 her også. Hey, vi må lige lægge. Nu skal vi passe på. Den her, den må lige. Nej, det gør den ikke. Jo, det gør den, når vi binder den op. Ja, men du må så godt lige tage det roligt. Vildhest. Hvordan kan det her? Det er ikke dig. Nej, hvor var det flot. Sanger hester, min gave i tjent. Min skælden var bevogtet af en drage dag og nat. I må godt kunne spørge mig. Der er Ja, jeg har lige sat det fast. Længere det tørklæde. Her kommer lige 2 store snabber. Vi skal lægge det noget af joller, og du skal have det bælte på. Nå, jeg har kun så dyrt i af. Nej, lad være med at hygge. Det er bare til. Det kan du da også være, hvis du vil. Jeg vil ikke anbefale det. Min mand de andre, de stod i undertøj. Ja, men nu er vi nødt. Så, hvor er Nicolaj? Hvor er den mindste?
I må ikke komme bagfra. I må ikke komme bagfra. Han kender alle sammen reglerne, ikke? Hvad? Han kender alle sammen reglerne. Hey, den der bagefter, hvor det var den der en af de der med den der størehat. De der med størehat. Ja, den var Charlie. Ja, det er det. Ja, det er det, jeg kan gøre, vi har set. Du der! De der var ham der, eller de der mere på væk, eller ham der, der har den der. Eller ja. Så var det sådan. Nej, det er ikke rigtigt. Jeg har slet ikke holdet. Du kan jo også få tid på mig. Hvem er Leo? Ja, nu er altså også det der jordbær med. Okay, stop. Og lige finde det. Ja, alle, vi hilser jer fra hele Allerød-lejren, altså alle sammen. Der er nemlig mange. I hvert fald blæk. Ja, så vi vil gerne sige, at nu er lejren slut, så nu skal vi ikke være sammen med jer mere. Det var meget godt. Hej, Balmajogevier! Det har været en rigtig god lejr. Ja, det tror jeg også, vi alle sammen synes. Ja, det synes vi i hvert fald. Ja, vi vil bare lige lave en lille hilsen fra os. Ja, KFUM! Hej, Okay, vi vil gerne sige hej og tak for krigen. Hej, I'm Penny from Taiwan. Nice to meet you. Dag, vi kommer fra KFUM-spejderne. Vi vil bare lige sende en lille hilsen til Palæstina her på Allerød-lejren. Ja. Det er lange lejre på. Andet vers handler om lidt mindre. Den sidste handler om... Og så vi er lige mere kreative den her gang. Det er simpelthen for nemt derovre. Så vi har simpelthen fundet på det alternative cirkus. Ja, og det første nummer er af 2 juniorer. Værsgo.
prinsesse. Værsgo. Og i Ungarn har man de her knap så holdbare større bånd. Man kan lave tricks med. Men man skal have en fra publikum, der kommer og tjekker, at tricket ikke bliver der snydt med. Måske herover var der en der. Ja, deroppe bagved. Det fortryder hun snart. Det er lille Agnete fra Ungarn kan er at sluge et snørebånd og fiske det op igen. Og du skal selvfølgelig tjekke, at han ikke bider over. Han. Selvfølgelig vil der forsvinde noget snørbånd, der er noget nede i mavesyren. Det vil I opdage. I lader mærke til, at hun bandt knude på. Det har taget mange timer søvn. Måske er det konstruktion, der nærmer sig den. Jeg tror, der stopper noget hernede eller noget. Det er faktisk personer i kort, tror jeg. Det er faktisk helt vildt. Han hiver det ud. Hun hiver det ud nu. Se. Nej, der har faktisk ikke blivet derovre. Det har yndig hjælper. Men vi har jo en til Ungarn. Det er det sagt. Magdalena kan tage snørbånd ind af næsen og ud af munden. Der forekom nogle meget anderledes lyde. Fordi at, det der skete her forleden dag var en tragisk ulykke. Der var nogen, der kom til at købe for meget. Men hvad gør man, når man har for meget? Man bunder. Vi bytter op her. Vi kan se her 1 deciliter. Vi skal jo lige se, hvor meget vi har. 2 deciliter. Er 2 deciliter nok? Ja! Vi tager 2,5 liter til den ene. Har vi jo heldigvis. Man kan næsten spørge nu, om vi skal have den, der fletter først, eller den, der kan spise med efter 10 sekunder. Hvad vil I have? 10 1, 2, 3, nu!
gør det hver dag. Og ungerne, eller som vi kalder dem, spirene, de har en udfordring til, kan man næsten sige, fordi at de siger noget, eller råber noget selvfølgelig, og så skal I gerne råbe. Nu. Say boo, chicka boo. Say boo, chicka boo. Say boo, chicka rocket, chicka boo. Say boo, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. One more time. One more time. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. One more time. One more time. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. One more time. One more time. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. One more time. One more time. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. One more time. One more time. Say boom, chicka boom. Say boom, chicka boom. Say boom, chicka rocket, chicka boom. Say boom, chicka rocket, chicka boo. Uh-huh. Uh-huh. Oh yeah. Oh yeah. One more time. One more time. No more time. No more time. Say boom. Spejder smiler, vi kan finde, vi kan tabe, vi kan vinde. Her hos os er ingen nød. Vi er dem for allerhøjt. Ja, du er velkommen til selv at tage den. Det ved jeg ikke. Du er velkommen. Hallo. Det er mig. Nej. Har det været sjovt? Ja. Har det været godt? Ja. Det har Hvad var det? Hvad var det bedste? Da vi var i svømmehallen. Jamen, det var ikke så godt, fordi vi var der kun en time. Og så er det vi så på bundegården. God musik. Hvorfor vender du altid ude? Ja, jeg skal ikke med i din film. Skal du? Har det været en god lejr? Ja. Har det været en god lejr? Ja, det var kanongod. Det var kanongod. Det var det bedste af hele jorden og verden. Ja. Det var godt. Og jeg har fået 2 breve. Jeg har fået mange breve med mange breve.